Den interne rentesmetode viser den rente, der ved en tilbagediskontering af en investerings ind- og udbetaling giver en kapitalværdi på 0. Og i det her tilfælde kan vi se, at der står her en beregnet intern rente på 15,2. Det er så den rente, den her betalingsrække giver af sig. Vi har noget udbetaling her, så har vi en indbetaling her. Det giver altså en forrentning på 15,2. Eftersom den her interne rente den er højere end kalkulationsrenten på 12, så er investeringen lønsom. Og vi kan se, det gælder også, det kan vi også tydeligt se på kapitalværdien her, at den er over 0. Den er 0 og derover, så er investeringen lønsom ud fra kapitalværdikriteriet. Men den her interne rente findes meget nemt ved at sige lige med, og så skriver man IA, og parentes start, og så har man den betalingsrække markeret, som man nu skal finde renten på, og så trykker enter. Og så skal det muligvis være i procentformat, det her tal her. Men 15,2. Vi kan lige teste lidt, fordi nu siger jeg, at den interne rente, som i det her tilfælde er 15,2, den skal give en kapitalværdi på 0. Kunne vi prøve at skrive 15,2 herop, så se, hvad der så sker. Ah, den gav så ikke helt 0, men så godt som 0, ikke også? Og grunden til, at der ikke står 0 her, det er noget med en afrunding her. Så hvis nu jeg havde taget alle cifrene med herfra derop, så er det kommet til 0. Så den er altså god, selvom den ikke lige viser 0, så er den altså god nok. Ja. Det var den interne rente, og den viser den forretning, den investerede kapital kastede af sig. Og den viser altså her i det her tilfælde en interne rente på 15,2, som er højere end kalkulationsrenten, og dermed er investeringen lønsom. Det vil egentlig også sige, for at beregne den interne rente, så var de her to kolonner ikke nødvendige. Man har bare behov for nettobetalingsstrømmen.